Mit navn er Niels Arden Oplev, og jeg har instrueret Flatliners, som er en amerikansk film. Altså, jeg så den dengang for mange år siden. Og så har jeg faktisk en, en ekskæreste fra Randers, som har en lille bitte rolle i. Hun er en af de piger, som Billy Baldwin har noget kørende med i starten. Ikke? Det var, men det har jeg faktisk aldrig fortalt, tror jeg ikke. Så har sådan lidt en, det var meget mærkeligt, at man så står 25 år senere og laver en ny udgave af en film, som man så dengang. Og så den lidt også på grund af hende. Rewired. I'm going next. Charging 200. It's a good day to die. Clear. Everyone I touch today, I'm gonna heal. So don't wake me. 3 minutes. Jamie only did 2. What can I say? Og James, han har lavet nogle store tv-serier, men han er ukendt i Amerika, men han har en helt unik humoristisk side. Altså næsten alt, hvad han siger, er sjovt. Så kan han i øvrigt lave en lyd, der lyder fuldstændig som trompet, hvilket skider til ham, så han går rundt og spiller. Altså sådan, at du har jo ikke nogen trompet, det lyder fuldstændig som trompet, det er totalt syret på sættet. Og så efterligner han min accent, hvilket jeg gør, at jeg begyndte at prøve på at efterligne hans britiske accent. Men altså, han var skidegod til at ramme den der, for jeg kan jo ikke sige TH. Altså, mine venner i Los Angeles, de kalder mig Terminator, fordi jeg har en dyb stemme, og jeg kan ikke sige TH. Men så det fik han meget sjov ud af, vil jeg sige. Something is coming. Something I did. Altså Nina, hun havde sådan noget med, når vi skulle lave de mere skræmmende sider, så havde hun sådan noget med at snige sig op på folk og skræmme det hvide ud af. Altså, vi filmede sådan nogle gamle hospitalskældre, som var nedlagt hospitaler, virkelig ulækkert, altså for at sige det rent ud, og det var om sommeren i, og vi har filmet hele filmen i Toronto, og det er som udgivet Toronto for at være en amerikansk by. Og så nogle af de nedlagte hospitaler, hvor vi prøvede på at pumpe luft ind med store rør, fordi der var ikke en aircondition eller noget, og det var sådan noget 35 grader varmt. Jeg vidste slet ikke, Toronto var sådan, kunne virkelig varmt og lummert, ikke? Og så Nina, hun er sådan med at gemme sig et eller andet sted, så man kunne gå ned ad en mørk gang, så fuck, så kom hun bare frem, ikke? Det var også sjovt. Nogle gange var det også lidt irriterende, men altså, sådan er det jo, når man laver film. Men det er hun virkelig god til. Men hun er også meget seriøs, når hun arbejder. Altså med far for at lyde arrogant i forhold til Marvel og tegneseriefilm, så har jeg sagt nej til en del af dem. Men hvis jeg fandt den rigtige, vil jeg sige, altså så vil jeg ikke sidde her og være snobbet og sige, det vil jeg ikke gøre, fordi der er også noget, der er sjovt. Altså da min production designer Niels Seier og jeg, vi tog over og lavede, eller der boede jeg jo så derovre, vel, han kom over, da vi lavede Dead Man Down. Der gik der også sådan lidt drengerøv i den, ikke? Altså, så pludselig var det bare sådan noget med at eksplodere ting og køre pickup trucks ind igennem huset og sådan noget. Altså, der sker et eller andet, når man får lov til det der. Der er nogle af de der film, som er kommet i de senere år, som også udfordrer den der tegneserie. Altså den der Deadpool for eksempel, den tror jeg ville have været sjovt at lave. Hvis jeg havde fået den tilbud, havde jeg sgu nok sagt ja. Men det skal nok være over i noget, der er mere edgy'et. Jeg kan også godt finde på at prøve på at designe mit eget, altså mit eget univers på den måde. Something is happening to us. I think I'm going crazy. Maybe we opened the door.